Jamen, jeg vil benytte lejligheden til at lave en lidt utraditionel præsentation af et dels energi- og togprojekt, som vi er nogle stykker, der har arbejdet med de sidste 2-3 år og de sidste 8 måneder meget intensivt. Og i al sin enkelhed, så går det sådan set på at kan genanvende de ældre tog, som vi har i Danmark lige i øjeblikket, og konvertere dem fra at forurene med diesel og CO2, og til at konvertere dem til at kan gå over og blive fremdrevet af batteri. Så derfor så har vi nogle stykker siddet og arbejdet intensivt de sidste 8 måneder med at kigge lidt på, hvordan kan vi lave en en-til-en udskiftning af et dieselmodul, der sidder traditionelt i togene, som stort set er ens på vores Siemens-tog, vores Alstom-tog og ikke mindst IC3, IC2, som kører på dels privatbaner i DSB-regime. I forbindelse med, at vi har siddet med det her arbejde, så har vi jo også kunne se, at det er nødvendigt at få lavet en model i en-til-en, så vi dels selv kan navigere i, hvor meget plads har vi til rådighed, og hvor er pladsen henne. Så derfor har vi lavet et modul, som tager udgangspunkt i, hvad dieselmotor fylder i dag. I dag er dieselmotoren hængt op på 4 punkter, 2 i hver side. De punkter har vi genskabt. Vi har taget den plads, der er foran og bag ved punkterne, og sagt, at det er det her rum, vi har til rådighed, vi så kan fylde ud med dels traktion og dels batterier til batteritoget. Det giver jo et rimelig stort areal. Vi har besluttet os på, i den ene ende, der skal være en kardan, som bliver sat til hjulene og bliver trækkraften, og i den anden ende, der er så et stik op til kommunikation med lokomotivføreren. Og vi har de to skillelinjer, fordi at vi ikke vil have behov for at lave konstruktionsændringer i den øvrige del af toget. Det vil sige, at dette modul det kan monteres, når du har demonteret din dieselmotor. Du tager et stik og sætter i modulet, du skruer kardangen på, så kan du køre 14 dage, 3 uger som test, så kan du pille det ned igen og sætte dieselmotoren op igen. Altså ingen konstruktive ændringer på selve toget. Udelukkende modulet er en udskiftning fra en til en. Og når vi kigger på den udfordring, vi står overfor, så er det jo sådan set de her komponenter, vi skal have tilpasset i toget. Og det kan man sige, at det virker jo forholdsvis enkelt i forhold til at skal lave batteritog. Og det er det faktisk også. Der er ikke nogen af de her komponenter, der ikke er opfundet for mere end 20 år siden. Det, der sådan set er nyt, det er jo sammensætningen af den, det er størrelsen på den, det er vægten af den. Så det her, det er den samlede batteripakke, som alt i alt kan levere 317 kW. Det er ved en strøm på nominelt 691 volt. De 691 volt, de bliver så lagt ind i en inverter, som laver dem om til vekselstrøm igen, og over til en elmotor, som yder ca. 300 kW, og det er stort set det samme antal kilowatt, som vi har fra dieselmotoren i dag. Ude i enden af elmotoren, der sidder der så en kardan, som bliver ført direkte over på toget. Så det kan man sige, det er den nye forbindelse mellem tog og modulet. Traktion og poweren, i stedet for dieseltanken, så har vi så to batteripakker, som bliver monteret i toget. Så har selve dieselmotoren en anden funktion også. Den laver blandt andet noget 24 volt DC-strøm, som toget bruger til toiletter og hvad der nu ellers er. Og der har vi en lille konverter, der laver strømmen om fra batterierne, og så kan den lade det over på 24 volt. Udover el, så laver motoren også trykluft, og der sidder en lille trykluftkompressor på motoren, og der sætter vi så en 24 volts trykluftkompressor ind, som erstatter den, der sidder på motoren i dag, og den bliver også forsynet via vores batterimodul. Al vores disponering og udregning på, hvad meget energi vi har behov for i forhold til de afstande, vi har, det er jo så inklusiv de 24 volt op til lys og hvad der nu ellers er, køling, klima i toget, og det er til forsyning af kompressorer og hvad der nu ellers er, sådan at det med det samlede energiregnskab, det er summen af den energi, der bliver brugt i dag.
Så udfordringen er egentlig at få bygget de her moduler ind i den plads, vi har fået til rådighed herovre. Og man kan sige, at der er jo ingen tvivl om, at det her det var måske faktor 5 eller faktor 6, hvis man bare går 5 år tilbage. Så der er jo i hvert fald en rivende udvikling på hele batterisiden og på hele motorsiden. De her motorer er udviklet til busser, og derfor så er det jo sådan set, kan man sige, et serieproduceret produkt i dag. Batterierne, der har vi valgt at satse på en type, der hedder LFP-batterier. De er opfundet for mange år siden. Hver celle har 3,2 volt, yder 230 ampere. De bliver så koblet sammen, så vi til sidst har en serie på 691. Det vil sige, at vi bruger ca. 430 celler, som så bliver koblet sammen. Og det kan man sige, det er den væsentligste del af vores arbejde. Det, der sådan er sket rigtig meget omkring ladning og anvendelse og holdbarhed på batterier, det er noget, man kalder en BMS. Og den her BMS, det er Battery Management System, det vil sige, at det er den, der overvåger hver eneste celle. Den finder ud af, hvad for en celle skal vi lade på, hvad for en celle skal vi aflade på, når vi accelererer med motorerne. Så man kan sige, at det store hop i teknologien, det er sådan set sket på styringen af batterierne. Den holder øje med temperatur på batterierne, som er meget vigtigt. Med dieselmotoren, der havde vi, uanset om det var sommer eller vinter, så havde vi et kæmpe varmeoverskud for den, som vi skulle enten op og varme op i vognen, eller vi skulle have skilt os af med via kølerne. På batterierne er det sådan lidt anderledes, fordi der er ikke særlig stor energi, varmeudvikling omkring hverken batterierne eller motorerne. Så derfor så står batterierne hver især på nogle små radiatorer her, og radiatorerne de kan dels køle, og de kan varme. Radiatoren er så koblet med dels en køler, men også en lille dybkoger, som sørger for, at batterierne de holdes i en temperatur mellem 15 og 35 grader. Men de kan sagtens yde fuld ud på 5 grader, og de kan også sagtens yde ved varmere temperatur end 35 grader. I hvert fald så er det hele dimensioneret efter, at vi cirka har en drifttemperatur på 20 grader hele tiden omkring vores batterier. Det vil sige, om natten, når den står over, så er der en lille dybkoger, der sørger for, at der stadigvæk er cirka 20 grader omkring batterierne. Som I kan se, så har vi nu fået monteret en motor, en inverter og en motorstyringsboks, som sådan set er hele konceptet omkring fremføringen. Dels at give noget power, når vi skal køre, og dels til at producere noget power, når vi skal bremse. Så kardangen bliver monteret ude den herinde. Vi har over i baggrunden det halve vores batteripark, som vi har sat op her, men har ikke sat den anden batteripark op endnu. Så har vi vores inverter, vi har vores motorstyring, som hele tiden kommunikerer mellem batterierne, lokomotivføreren, og så den motor, der bruges til at fremdrive det med. Så har vi vores lille DC-lader, som står og producerer noget 24 volt op til det, der skal bruges i den øvrige del af toget. Det er til toiletskyl, det er til lys, det er til alle de elektriske ting inde i toget. I det her sammenhæng, så er det faktisk ikke et særligt stort forbrug, at toget har. Og når vi så kommer til brændstofdelen, jamen så er det jo batterierne. Og der er et utal af batterier på markedet, og rigtig, rigtig mange forskellige typer af batterier. Det vi har valgt her, det er et LFP-batteri. Det er jernfosfat, og det er ikke et batteri, der kan indeholde specielt meget strøm per kilo batteri. Det er ikke et batteri, der kan afgive en hel masse strøm per minut. Det er ikke et batteri, der kan modtage en masse strøm, altså det der med afgive og ladning. Men årsagen til, at vi har valgt det her batteri, det er, at det er et kostoverkommeligt batteri. Men ikke mindst, så er det et meget sikkert batteri. Det er et batteri, der efter sigende kan køre og ikke bliver kortsluttet, selvom at der kommer et søm gennem batteriet. Så det er sådan set det batteri på markedet, der efter vores opfattelse er allerbedst egnet til tog, hvor at vi skal være 100% sikker på, at vi ikke står i nogle situationer, hvor at batteriparken den starter en nedsmeltning.
Vi har en serieforbindelse af hver af de her bokse. Nu den her bokse, det er ikke fordi jeg er en stærk mand, men hvis der var lavet de rigtige batterier, så den faktisk veje ca. 100 kilo. Så det er jo en betydelig vægt. Vi har en vægt i modulet på ca. 1800 kilo alene til batterier. Vi har 450 kilo til motor. Så alt i alt så er vi på ca. 2500 kilo i vores vægtregnskab. Men den dieselmotor, vi har pallet ned, den vejer altså 3050 kilo. Så der er stadigvæk plads til at putte nogle ting ind omkring batteriet og omkring tingene. Vi kan ikke umiddelbart gå ind bare lige at putte et par batterier mere på, så får vi noget mere kapacitet. De her batterier, de hører sammen på den måde, at det skal give 691 volt, fordi det er det, der passer til motoren, og det er den måde, man kobler batterierne op i forhold til motoren. Vi har som sagt kardangen herude i spidsen af elmotoren. Det er sådan set nøjagtigt den kobling, som vi kender i dag. Det vil også være samme afstand, så det bliver en genbrug af kardangen. Og hen i den anden ende, der har vi vores lille interface-boks, som kommunikerer mellem tog og modulet. Og så har vi vores batteristyringsboks, som holder styr på alle batteripakkerne. Over bag vores motor, der har vi en kompressor på 24 volt stående. Det er en standard kompressor, der sådan set findes mange forskellige typer af. Vi har kigget lidt på, hvad er det for sådan luftbehov toget har for at kan bremse, og hvad det ellers bruger, og hvad sidder der i dag. Og så skal vi selvfølgelig sikre, at der som minimum kan ydes og leveres det, som eksisterer på toget i dag. Vi kan se vores køler her. Det er jo langt mindre køleflade, end vi kender fra vores dieselmotor. Men den ene, den sidder og holder dels, hvis der er for høj temperatur i batterierne, så køler den batterierne ned. Så har vi en særskilt køler til vores motor og vores inverter. Og det er jo sådan set motorleverandør, der stiller krav om, hvor meget den skal indeholde. Og så kommer vi ned til den anden ende, som jo har været et vigtigt del for os. Det er, at de her moduler, de skal være direkte ombyttelige med et dieselmodul. Så det er ikke noget med, at der skal nogle ombygninger til toget eller noget som helst. På toget, der sidder traditionelt et stik. Det er et stik med ind til det her. Der er en masse ledninger i stikket, og det sidder der i dag. Og det piller vi selvfølgelig af motormodulet, når vi piller det ned. Og så klikker vi det her stik på, så er der fuld kommunikation mellem tog og batterimodul. Eksempelvis, hvis du får en melding op til lokomotivføreren, den hedder måske i dag, det signal, det hedder op i togcomputeren, der hedder det høj smøreolietemperatur. Den høje smøreolietemperatur, den tager vi at sende det samme signal op, hvis vi for eksempel har høj temperatur i vores batteripak. Så man sådan set får de samme meldinger og konsekvenser for meldingerne op til lokomotivføreren, som han får i dag fra dieselmotormodul. Så hans grænseflade og hans input og fremføring af toget, det er der ingen forskel på, om det er et batterimodul, der sidder i, eller det er et dieselmodul, der sidder i. Gennem de sidste åringer siden 2016 og fremad, så er der løbende lavet en masse rapporter omkring batteritog, og en af helt store muligheder, at batteritog det skaber, det er jo at minimere de investeringer, der ligger til blandt andet elektrificering. Den seneste rapport, der er udkommet nu her, det er Banedanmark, der har udgivet en rapport, som tager udgangspunkt i, at der er en lang række strækninger i Danmark, man måske kunne undgå at elektrificere, hvis at man kunne få indført noget batteritog og noget batteriteknologi, som kunne gå hen og erstatte de her eltog, som man har baseret det på. Banedanmarks skøn er, at man kan spare et sted mellem 12 og 14 milliarder kroner i de infrastrukturinvesteringer, som selvfølgelig måske ikke nødvendigvis er bevilget, men i hvert fald er planlagt. Det er selvfølgelig rigtig mange af de strækninger ud for hovedlinjerne i Jylland. Men det, vi har kigget på i første omgang, det er sådan set rigtig mange af de privatbanestrækninger, som der kører dels i det jyske, i det nordjyske, og så på Sjælland. Og fordi de er interessant for os, det er fordi, vi har kigget meget efter, at vores strækninger skulle helst ikke
ud over 100 km, fordi hvis der er 100 km mellem to stationer, så vil vi kunne klare en ladning på cirka 30 minutter fra at toget det ankommer, og så det skal vende. Det passer meget godt på de strækninger, som vi har kigget på. Vi har kigget lidt mere intenst på den nye strækning, som er kommet over til Midtjyske Jernbaner fra Holstebro ned til Skjern, og regnet på det energiforbrug, vi skal have til kørsel i forhold til de hastigheder, i forhold til de stop, der er på den strækning. Og der ser vi, at vi kan lade op i hver ende. Vi kan køre et helt døgn, som er faktisk ret intens kørsel med de privatbanetog, der kører på det. Det er et Siemens MQ-tog. Og i forhold til det, så kommer vi ikke noget på noget tidspunkt ned under 40% batterikapacitet. Så det er en strækning på nogle af 60 km. Det er en drifttid på godt og vel en time. Nogle af de andre, vi har kigget på, jamen det er jo nede på Lolland, hvor at vi også har en strækning, som er lidt længere. Til gengæld er den ikke helt så udfordrende i forhold til start og stop. Der er det også muligt med de batteripakker, vi har disponeret her, at køre en tur med det. Men der er jo ingen tvivl om, at på Sjællandssiden, der ligger der en lille strækning op i nærmbanen, som dels er udfordret i forhold til nogle broer, den skal henover, som ikke tåler særlig stor akseltryk. Banen er kun 8 km lang, så det ville jo være meget nærliggende, at man kunne lave et forholdsvis omkostningsbilligt projekt derop, som der vil gøre, at man kunne få afprøvet stabilitet, teknologi på at køre med batteritog og ombygge batteritog. En vigtig del for os i det her ombyggede batteritog, det er jo ikke kun, at det er lav CO2. Det har en hel masse andre indvirkninger på det, men det er ikke mindst genanvendelse. Og det er jo, kan man sige, måske det allervigtigste, det er, at man ikke skal ud og bruge en hel masse energi på at fremstille et nyt tog, bruge noget energi på at bortskaffe det gamle tog, men at man sådan set kan lave en levetidsforlængelse på de batteritog, at man bygger om. Det eneste, der sådan set er overskud, når man laver ombygningen, det er dieselmotoren. I modsætning til dieselmotoren, så har elmotoren den store fordel, at den stort set omkostningsfri for vedligehold de første 10 år. Det vil sige, at den kører ca. 1,5 millioner kilometer mellem skift af lejer første gang. Så alt i alt, så både batterierne estimerer vi til cirka 10 års levetid, men også de komponenter, der sidder her i. At der så bliver noget eftersyn og kontrol af, at batteripolerne sidder rigtigt og noget. Men det vi har regnet på, det er med en pris på cirka 2,5 millioner per modul, så er der en tilbagebetalingstid på 6-7 år i forhold til de driftomkostninger, man sparer på ved vedligeholdelse af dieselmotor, kontra de omkostninger, man har på eldelen. Jamen, så fik vi jo bygget et perfekt batteri, powerpack, og så stod vi jo med det samme med det næste problem, og det var jo, at sådan en batteri, det skal helst have en masse energi, og det skal have det i en fart. Og det gjorde, at vi også er blevet nødt til at kigge lidt på, hvordan får vi ladet de her tog op. Man kan selvfølgelig gøre det med en pantograf, som vi kender fra de lange skinner. Det er en dyr løsning. Så derfor har vi kigget lidt på, jamen, hvad er det fremtiden den beskriver. Og vi har startet et projekt op, hvor vi dels kigger på, hvordan undgår vi, at lokomotivføreren han skal ned og sætte to ledninger på et sted eller gøre nogle ting. Så derfor så bliver vi arbejdet på at få en automatisk sammenkobling. Når toget det kører ind på endestationen, jamen, så bliver der koblet plus og minus til toget, og så kommer der en hurtig afladning. Eller opladning. Vi har også kigget lidt på, at når vi kommer og skal have opladet vores tog, så kommer vi jo med to moduler, hvor at vi gerne vil have cirka 2 gange 350 ampere til hver modul. Det vil sige, at vi sådan set skal have en 1400 ampere til rådighed, når vi kører ind på stationen, for at kan lade op på 20 minutter. Så derfor har vi lige kigget på den teknologi, der så kunne være med til at gøre, at man ikke skulle til at trække nogle tykke ledninger langt ud på landet, hvor der slet ikke er den energi, som man måske har i nogle af de store byer.
Vi har gjort det på den måde, at vi har bygget et batteribank, som er bygget på samme koncepter som dem her. Så det er altså bare samme antal batterienheder, som sidder i den her powerpack. Vi har også her 317 kW. Vi står og lader lige så stille, som vi kender fra vores toilet derhjemme. Der løber lige så stille vand ind i cysternen. Og når toget så kommer til perron, jamen så skal vi have tømt cysternen i en fart. Det vil sige, at vi tømmer det her batteri. Det tømmer vi på 20 minutter og får fyldt over på toget. Og toget er klar til at køre den anden vej igen. Så vi er blevet nødt til at tage det her med ind som del af projektet, fordi det er jo selvfølgelig det første, folk spørger om. Nu har I lavet et fint batteritog. Vi kan godt se, at det kan køre frem og tilbage, men hvordan får vi ladet dem op? Hvordan får vi ladet dem op der, hvor der ikke er den strøm til rådighed, som man nødvendigvis har behov for? Der findes jo selvfølgelig ladere i dag, der kan yde den her opgave, men der er heller ingen tvivl om, at hvis vi skal have et intelligent elnet i fremtiden, så bliver vi også nødt til at have nogle batteriløsninger, der kan samle op, når solen skinner, når vinden blæser, at vi så kan få noget billig strøm ladet op på vores batterier, og så få fyldt dem over på toget efterhånden, som vi har behov for strømmen. Og det er utrolig vigtigt, at vi også har den del af løsningen med som en helhedsløsning, at det er to batterimoduler og lade infrastruktur, der sådan set er en del af den selve batteripakken til togene. Jeg håber, at mange af jer har hængt ved min præsentation her. Jeg synes, det er sindssygt spændende, men det er jo ikke sikkert, at I synes det. Jeg synes, det giver nogle unikke muligheder for, at vi i vores lille land kan samle nogle komponenter, som er vel afprøvet og fungerer alle mulige andre steder i alle mulige sammenhænge, sæt sammen på en ny måde og putte ind i nogle af de tog, som langt fra er udtjent, som vi har derude nu. Vi kan få lavet en god kvalitetsjernbane, der er CO2-neutral eller CO2-nul-CO2-jernbane endda, for et meget, meget lille beløb. Vi er nogle mennesker, der sidder og arbejder med det her faktisk ret intens. Det bruges vel et sted mellem 150 og 200 ingeniørtimer om ugen lige i øjeblikket på at få de her ender til at nå sammen og få fundet de rigtige produkter. Vi har kigget meget på, om vi langt hen ad vejen kunne have danske aktører med ind over. Det er lykkedes på rigtig mange steder, og nogle steder der er der ikke rigtig nogle danske firmaer, der lige har de allerbedste produkter. Som vi jo synes er rigtig vigtigt, at vi får nogle produkter puttet ind i det her modul, vi kan være sikre på, der performer fra dag 1 af. Vi har projekter, vores udspring her i Randers. Selvfølgelig så har vi ikke nogen togfabrik her længere, men det er jo det, og det er jo den erfaring, at vi har fra togfabrikken. Dels med opbygning af IC3, men dels også med opbygning af rigtig mange andre togprojekter, vi går og laver i vores dagligdag. Vi har et rigtig godt netværk og nogle sindssygt dygtige togfolk, så på togsiden kan jeg sige, der er vi rigtig godt på vej, og der er ingen tvivl om, at vi kan få det her ud at køre på den anden side af sommerferien 2021, ikke hverken 24 eller 25. Den næste generation af powerpacks, batteripowerpacks, jamen der vil vi jo både kunne køre 200 og 300 km med en powerpacks med samme opladningstid, med samme vægt. Så der er jo ingen tvivl om, at hvis vi kommer ind på banen her for at lave nogle retrofit-projekter, så arbejder tiden for os, hvis vi tager fat i de lette baner først med de korte afstande, der sikrer en god succes. Jamen så er der heller ingen tvivl om, at i 2027, jamen så kan vi også ligge og præstere måske 400-500 km på en konfiguration, der svarer til den her vægtmæssigt og indholdsmæssigt. Men der er bare et helt andet power bagved. Så derfor så håber jeg på, at I får lejlighed til at komme forbi Randers. Vi kan få en dialog her i Randers, og I kan se, hvad der er for nogle tanker og idéer, vi har gået og bygget. Og se lidt af de folk ud over mig, der står bag det her projekt. Og jeg håber jo selvfølgelig på, at vi kan få skabt en finansiering eller en bane, der siger ja tak til at prøve det her. Sådan at vi kan komme ud og køre, som sagt, lige på den anden side af sommerferien. Godkendelsen af det her, det er jo det første, man snakker lidt om, når man siger jernbane. Kan det nu lade sig gøre? Hvis at godkendere er lige så
interesseret i at følge de intentioner, der ligger i jernbaneloven på at kan få sådan nogle teknologiprojekter ud at køre, så er jeg sikker på, at vi kan få lavet en godkendelsesproces, der også ligger inden for de næste 4-6 måneder. Så jeg håber, at det har vagt jeres nysgerrighed at se den her lille film omkring et batterimodul, og kan det lade sig gøre? Ja, det kan det. Kan det lade sig gøre inden for relativt kort tid? Ja, det kan det også. Så tak fordi I brugte tiden på det her, og jeg håber, vi ses i Randers, så I kan se det rigtige modul inden længe.